Det er jo ikke noget, vi gør normalt. Hvilket? Tager en nybagt teolog ind som fængselspræst. Hver gang du ser en dør, kommer du til at tænke på dine nøgler. Nej! Yes. De siger, at hun fik besøg af Gud, at han talte til hende. Der er noget med Gud og hende. Du skal vide, at hvis du har lyst til at tale med mig, så er du meget velkommen. Ved du hvad? Skal ikke bare sige, at du passer dig selv og din gravid mave, og så passer jeg mig selv? Jeg kan slet ikke blive gravid. Jeg er gravid. Tak, fordi du har gjort mig clean. Jeg har ikke gjort noget. Jeg er kommet til at kigge lidt på en af de indsatte. Det er forbudt. Kærligheden, den kan aldrig være ulovlig. Resultatet af jeres fostervandsprøve viser en afvigelse på kromosomerne. Det vi snakker om, det er et barn, der er evnesvagt eller udviklingshæmmet. Det kan have et påfaldende udseende, eller kan være lidt lille af vækst og have medfødte misdannelser. Hvad er det, du tror, du kan? Hvad er det, du tror, du kan? Det der er Jesu Kristi blod.